I den her video vil vi gerne fortælle og præsentere de to energiformer, potentiel og kinetisk energi. Potentiel energi er den energiform, som et legeme kan have i kraft af sin position. Den potentielle energi afhænger af 3 faktorer: masse, tyngdeaccelerationen og højden. Tyngdeaccelerationen er altid konstant, når man befinder sig på jorden, hvor den ligger på 9,8. Men der er en anden tyngdeacceleration på andre planeter. Man må også regne med højden, da jo højere oppe genstanden befinder sig, jo større potentiel energi besidder den. Når en genstand er på jorden eller falder og rammer den, er den potentiel energi lig 0. Så hvis genstanden er hævet over jordens overflade, besidder den potentiel energi. Den potentielle energi afhænger også af genstandens masse, det vil sige hvor tung den er. Jo tungere, jo større potentiel energi vil den besidde. Potentiel energi stiger og falder lineært. Nu vil jeg gerne præsentere potentiel energi i forhold til skateren. Her besidder skateren mest potentiel energi, da det er her, den er hævet mest over jordens overflade. Nu vil jeg gerne demonstrere en tyngdeacceleration på en anden planet end jorden. Her kan man se, at tyngdeaccelerationen på Jupiter er væsentligt større end på jordens overflade, da den kører meget hurtigere. Nu vil vi gerne fortælle om kinetisk energi, som er det samme som bevægelsesenergi, og det er den energiform, der bliver udskilt under bevægelse. Man kan finde den kinetiske energi ved den her formel, der hedder kinetisk energi er lig med en halv gange masse gange hastighed i anden. Og det er vigtigt at gange med masse, fordi at et legeme, der er tungere, vil have større kinetisk energi end et, der er lettere. Og samtidig så vil et legeme, der bevæger sig hurtigere, have større kinetisk energi end et, der bevæger sig langsomt. Så derfor ganger man også med kvadratet af hastigheden. Kinetisk energi stiger eller falder eksponentielt i modsætning til potentiel energi, da man ganger med kvadratet af hastigheden. Og nu vil vi gerne præsentere kinetisk energi i forhold til skate. Her, når skatermanden kører, kan man se, at han har mest kinetisk energi, når han bevæger sig hurtigst, det vil sige nede i bunden, når han er sådan omkring det her punkt. Nu vil vi gerne forklare om energibevarelse. Fordi energi er ikke noget, der opstår eller forsvinder, det skifter bare form. Og det sker ved de her forskellige energikæder, når en energiform bliver til en anden. Men i det her tilfælde vil vi tale om, hvordan kinetisk energi bliver omdannet til potentiel energi og omvendt. Altså et eksempel kunne være, hvis en genstand falder fra en vis højde, så genstandens kinetiske energi lige inden den rører jorden er lig med den potentielle energi, genstanden havde på det højeste punkt. I dette tilfælde er hele den potentielle energi blevet til kinetisk energi. Og kinetisk energi kan også omsættes til potentiel energi. Dette kan ske, når man for eksempel kaster en bold op i luften. Her kan man se, at når han er højst op, har han jo størst potentiel energi, og når han er lavest ned, har han størst kinetisk energi. Men når man samler hele energien, så er den konstant hele tiden. Så han har den samme energi lige meget hvor han er. Og det var så Thea og Justines energivideo. Tak fordi du så med.